Det er jo helt fantastisk. En masse fine mennesker herude i dag, så det er lige i vores ånd, det her. Vi har fundet bedst klædte mand på dagen. Best dressed couple. Best dressed woman. Tillykke med at være bedst klædt i dag. Fantastisk hat, du har på. Hvordan har det været? Tak. Det har været en fantastisk dag. Tillykke med det. Tak.